Jeg hedder Øza Øskan og har været udsat for en trafikuheld, som har givet mig rigtig mange smerter i ryggen, fordi jeg har slået den rigtig hårdt og har været lammet i en del år. Og efter jeg stod op af komaen og alt det der, så har jeg måttet træne den op til at kunne komme op og gå. Jeg hedder David Lehmann, og jeg har været fejlopereret i to steder i begge mine knæhæs, og fordi jeg gik med kroppen lidt sidelæns, så fik jeg operationen for at rette det op, men desværre så gik det ikke så godt, og min fod drejede udad i stedet, så jeg ikke kan gå så godt, som jeg har. Så er jeg også glad for mit arbejde, som jeg har. For det er også med til at få mig til at glemme alle de negative tanker og alt om smerter. Det er 10 år siden nu, jeg blev opereret, så jeg er kommet videre. Må jeg tage kørestolen? Man må bare se at få fat i rebet og se at komme op ad det møgbjerg.